Hvad er det, der er det særlige ved jeres karateklub, synes du? Hvis jeg skal sige noget helt bestemt lige omkring vores, så vil jeg sige, så synes jeg, at vi har en rigtig gode, dygtige, fornuftige unge mennesker, der kommer. Og så lægger vi stort ansvar ud til de enkelte elever. Selvfølgelig under nogle faste rammer. Hvad er det, vi har heroppe? Jamen heroppe, der har vi jo så det, som gerne skulle være lektiecafé og forældreopholdsrum og hyggerum, når vi har nogle flere penge. Hvordan håber I, det kommer til at blive? Personligt håber jeg, at det kan blive rigtig godt, at børnene får et sted at være, når de kommer inden træning, og at forældre de har nogle ordentlige rammer at opholde sig i, mens deres børn træner. Hvad er det, I træner? Vi træner bestemte teknikker, hvor det første step er så at skrive. Hvor længe har du gået her i klubben? Snart 3 år. Hvad er det fede ved den her klub? At der er rigtig godt sammenhold, og det er sjovt sådan noget også. I skal have sådan en ny lektiecafé ovenpå opholdsrum. Tror du, det er noget, du kommer til at bruge? Ja, det tror jeg. Hvordan? Altså, selvfølgelig, når man er skolen, der ligger jo tæt på, så kan man lige tage ned bagefter skole og sådan.